Vi skal i dag lave en svampeseng. En svampeseng til spisesvampen Kingstofaria, som også hedder Winecap. Sengen laver vi af forskellige organisk materiale, og den lægger vi lavvis ligesom en lasagne. Vi skal i dag have lavet en svampeseng til nogle winecaps, og det er sådan en fin fyr her. Den hedder også Kingstofaria, og King selvfølgelig på grund af kongekronen her, og winecaps på grund af den fine farve. Jeg har simpelthen lavet en svampeseng, eller skal til det jo, og bruger en palleramme her. Så har jeg lige ryddet området her for ukrudt, og for ukrudten ikke lige skal gro igennem, så lægger jeg lige noget pap i bunden her. Det bruges også lidt som en væde til det medie, som det nu skal gro i. Mediet, der har jeg noget træflis her. Der ligger der trukket vand her natten over. Jeg har noget hvidehalm, som også ligger der trukket vand. Og nogle træpiller, som også er blevet opløst. Det ligger vi så i lagvis, ligesom sådan en lasagne, med noget mycelie her imellem. Og så skulle det kunne lykkes at dyrke sine egne winecaps i haven herhjemme. Det bliver spændende at følge. Jeg går i gang nu her, og så kan I jo bare følge med. Ja, det er jo så papunderlaget, og nu er vi i gang med at lægge det første lag flis ud. Så er der lagt træsmul ud, og jeg har delt mycelieportionen i to portioner, så nu lægger jeg lige det første lag ud her oven på træsmulden. Et tyndt lag hvedestrå. Endnu et lag flis er lagt på, og så skal vi lige have mycelie og savsmuld. Og så slutter vi af med halm til sidst. Så er vi vist lige ved at være. Vi slutter lige af med et ordentligt bjerg. Både halm. Nu kan vi godt presse det lidt sammen her. Så er der i hvert fald godt isoleret også, hvis vi kunne blive vinter. Så er sengen ret til svampene, klar til Winecap Kingstofaria. I kan se flere af mine film ude på YouTube, og mange idéer og materialer over ved Tautomat. Det bliver spændende at følge med. Tak.